Kom i ægte julestemning med de her karamel pistache cookies. De er virkelig nemme at lave. Her er alt, hvad du skal bruge. Først der skal vi lave dejen. Der er mel, flormelis, drysser, smør og elte. Så har jeg valgt at putte appelsin i. 2 æg. Så bliver der ældet lidt mere. Og så skal dejen en tur på køl og hvile. Imens dejen hviler, så skal vi lave noget karamel med sukker og honning, pisket fløde og lidt smør. Det skal bare stå og hygge sig. Og imens det hygger sig, så hakker jeg pistachienødder. Prøv lige at se, hvor lækkert det her er. Lækkert. Nu er dejen færdig, så skal den rulles ud, og der skal udstikkes små forme. Sådan. Så skal der bare en klat af det her karamel på, og så skal de i ovnen, og så ser de sådan her ud. Prøv lige at overveje det. Vildt lækre, sprøde karamel pistache cookies. Du kan finde opskriften i captions. Hej hej!